For første gang nogensinde har et dansk TV-hold fået adgang til et NATO-krigsskib på skarp mission. I 3 måneder skal de 150 mænd og kvinder ombord på Absalon bekæmpe pirater i farvandet ud for Somalia. Kick some ass! For de danske sømænd og soldater bliver det 3 måneder fyldt med action, afsavn og et unikt sammenhold. Og vi er med i forreste linje, når Danmark er på piratjagt. Et af de moderskibe, som vi har ligget og holdt øje med, har forladt ankerstedet derinde. Fanden, nu drejer han. Ser man en RPG, der bliver rettet imod os, det er den primære trussel, så skyder vi i selvforsvar. Skyd! Efter et kort ophold på øgruppen Seychellerne, er det danske krigsskib Absalon igen klar til at jagte pirater. Julen og nytåret nærmer sig, og besætningen har nu været afsted i 2 måneder. Ivan, hør! Godmorgen! Godmorgen! Hvad Absalons besætning ikke ved er, at der snart venter dem missionens største og voldsomste pirataktion. Efter 1½ døgn sejlads fra Seychellerne, er Absalon nu nået missionsområdet ud for Somalias kyst. I den næste måned skal de patruljere frem og tilbage foran piratlejren Crispy. Opgaven er at indsamle efterretninger om piraternes aktiviteter og sørge for, at de ikke stikker af og kaprer nye handelsskibe. NATO-styrker har ikke mandat til at gå i land og fange piraterne i lejrene på kysten. Det er først, når piraterne stikker til søs, at Absalon kan gå i aktion. Nede i området hernede, det er enormt stort. Det er jo i princippet lige så stort som det Indiske Ocean. Og man kan jo sammenligne det lidt med, at du på hele det europæiske kontinent har en 15-20 politibiler, der kan køre 40 km i timen og skal holde øje med hele det område. Så derfor er vi nødt til at koncentrere os om de områder, hvor vi ved, at piraterne er, eller hvor de potentielt kan være, og så holde dem inde, så de slet ikke kommer ud til handelsskibene. Det vigtigste redskab, kaptajnen Carsten har til at indsamle informationer om piraterne, er helikopteren Brumbas. 44-årig Kup er pilot. Han har været på piratjagt ved Somalias kyst 4 gange, og er dermed en af Absalons mest garvede folk. Primært skal vi ud og søge. Vi skal lede efter formodede pirater. Om de er, ligger i til havs og i gang med at lave kapringer, om de er inde i lejrene i land, eller om de er ved de skibe, de har kapret. Og vi skal ud og typisk også samle nogle informationer. Vi skal tage nogle billeder, som vi giver tilbage til skibet. I dag skal Kup og de 3 andre i helikopterteamet flyve ind over den berygtede piratlejr Crispy. Aktionens formål er at finde ud af, om piraterne opruster til et nyt togt. Men en flyvning så tæt på piraternes lejr er ikke ufarlig. Hvis helikopteren kommer for tæt på de aggressive pirater, risikerer de at blive skudt ned. Våbentyperne, vi har set ombord, det er AK og RPG og muligvis AKM, altså det let maskingevær. Største trussel det er selvfølgelig RPG-let maskingevær, og så er deres uforudsigelighed. De laver de her supply runs cirka mellem 14 og 18 lokal tid hver dag, så der skulle være en god mulighed for at se dem i dag.
Der er fire personer med på missionsflyvningen. Ved siden af piloten Kup sidder observatøren Kier. Bagved sidder en finskytte fra frømandskorpset, der tager billeder af piraterne, og ved siden af ham en maskingeværskytte, der skal forsvare helikopteren. Den information, som helikopteren indsamler, kan bruges, når piraterne stikker til søs. Finskyttens billeder fortæller, hvor mange pirater der er ombord, og hvilke våben de har. Risiko for, at piraterne beskyder helikopteren, og derfor er frømændene standby i deres gummibåd. Hvis helikopteren bliver skudt ned. Dilemmaet er jo, at vi skal levere en vare, det vil sige, at vi skal ud og finde ud af noget. Vi skal have nogle oplysninger. Og nogle gange så er vi nødt til at komme så tæt på skibet for at få de oplysninger, at vi faktisk udsætter os selv for fare. Så det er en hele tiden en afvejning af, hvor tæt kan vi gå på skibet, uden at blive til fare. Og det er jo et af de store dilemmaer. Og hele tiden at vurdere den trussel, der er imod os. Altså, har de intention om at skyde os ned, selvom de bare med våben på os? Eller truer de os bare for at forskrække os? Nu er vi cirka 100 meter fra kysten, og vi er cirka i noget, der ligner 50 meters højde. Piratlejren Crispy er et knudepunkt for piraterne, når de skal ud på havet. Her samler de mad, benzin og vand op, inden de tager på togt. Foran lejren ligger piraternes seneste fangst ankret op. 7 kaprede skibe. Vi selvfølgelig ser efter, at der kommer nogle fjolstrækker derinde, og der holder i hvert fald en fjolstrækker op ved hovedlejren deroppe. Der er nogle mennesker herinde i hvert fald. De kommer på efter op fra lejren. De mange fjolstrækkere er et tegn på øget aktivitet i piratlejren. Og det kan indikere, at et pirattogt er nært forestående. Absalon skal derfor holde sig klar. Det er ikke alle de kaprede skibe, der er lysesum på. De mindre arabiske fiskefartøjer har ingen velhavende rederier i ryggen. Piraterne kaprer dem alligevel, får gruppen som moderskibe og mandskabet som slaver. Når vi flyver over skibe og vi ser, der er gisler nede ombord, så kan vi jo tænke lidt på de folk, som bliver holdt som gisler dernede. Og bare observere, hvad det er. Og så håbe på, at den information, at vi kan give videre, kan hjælpe dem på den lange bane. Han stod muligvis, men er blevet helt dernede. På Jailbot 40. Ja. En af dem er Jailbot 40, et iransk fiskerfartøj. NATO's styrker har holdt øje med båden, efter den blev kapret for 2 måneder siden, fordi der er stor risiko for, at piraterne vil bruge den til nye kapringer. Og inden længe vil det vise sig, at netop Jailbot 40 bliver en seriøs udfordrer for det danske mandskab på Absalon. Det næste skib, som danskerne i helikopteren skal skaffe billeder af, er det kaprede tankskib Albedo. Men de farligste banditter, de er jo nok på Albedo. Altså også. På netop denne båd har piraterne ry for at være stærkt bevæbnet, og derfor er de særligt opmærksomme i helikopteren. Vi lige vil stå, vi kommer tæt på den der nede. Det vi kan se, det er, at der ligger et gelbot for tøjet lige akten for Albedo. Så det vi formoder, det er, at det er nogle hardcore pirater, fra den gelbot, som er gået ombord, og nu hjælper til med at bevogte. Og det er nogle pirater, som er dem, der tager ud og angriber skibene, for de er meget mere aggressive end de bevogtningssoldater, som er på de andre skibe. Det er observatøren Kier, der skal give ordre til at skyde, hvis helikopteren bliver truet. Det er hans opgave at have det store overblik over situationen. Jeg har det sådan, at hvis vi skal forsvare os mod nogen, der skyder på os, jamen så skyder vi selvfølgelig igen. Men er der nogen, der peger på os med våben, så flyver vi så vidt vi kan væk fra dem. Pludselig spotter Kier, at en af piraterne på det kaprede skib Albedo står med et maskingevær. Det ser ud til, at den ene har våben. AK-47. Helt tydeligt. Man når lige hurtigt at tænke, at der er nogen, der peger på en. Der er en trussel. Vi skal væk herfra. Det er min første tanke. Han har våben op. Står med våben. Op længst til venstre. På det store trøje. På det store skib? Ja, på det store skib. Okay. Skib på Brovik. Ja, jeg har. Han peger med våben. Ja. Jeg har afsikret. Rådet, ja. Der kommer flere ud. Der står fire ude i Brovik nu. Jeg ved ikke, om man
han står med et våben. Det gør han. Finskytten spillet viser, at piraten sidder med en raketstyret granat, en såkaldt RPG. En RPG kan skyde helikopteren ned, så Kirk giver ordre til at flyve væk så hurtigt som muligt. Da vi flyver forbi de andre skibe, jamen så opfatter de også som om trussel. Det er ret tydeligt at se, fordi da de er meget oppe at køre og finder hurtigt deres våben frem og begynder at pege med dem. Så jo, vi opfatter, at der er en trussel, men vi gør så det, at vi holder os uden for deres våbenrækning, således at vi minimerer den risiko, der er for at blive ramt fra deres våben. Missionsflyvningen er overstået, og helikoptergruppen kan tage en velfortjent pause. Mandskabet har sørget for vigtige oplysninger og billeder, som kaptajnen ombord på Absalon kan dele med resten af NATO-styrken. Alt med moderskib, der kigger vi på. Alt, hvad der kan være potentielle moderskibe. Sidst vi var her, der fandt vi selv den, der nu er Jailbot 40, og kunne konstatere, at den lå derinde under klargøring. Det har vores helt store fokus. Indtil næste flyvning må Absalons besætning nøjes med at holde øje med piratmoderskibene på radaren. Det er den 24. december, og selvom Absalon ligger midt i missionsområdet ud for Somalias kyst, skal den danske besætning ikke gå glip af julemad og gaver. Og helikopterobservatøren Kier har noget at glæde sig til. Der er hilsener fra familien i Danmark. Jeg har fået et brev, som er fra mine børn, og så har jeg fået en pakke, som er fra min hustru og mine to børn. Og inden jeg tog afsted, så sagde min ældre datter, far, du får et ur. Så det er ret spændende på at se, om det så er et ur. Se, det var det så ikke. Så det var en afledningsmanøvre. Det er utroligt, man kan få små børn til. Et gourmetophold til et eller andet, jeg tror det er sådan et badehotel faktisk. Det er jo super fedt. Det er en masse breve, blandt andet fra mine børn. Eller i hvert fald min ældste pige. Og der står her, kære far, vi savner dig, elsker dig, glædelig jul, Astrid. Det er min ældste datter, hun er 4 år gammel. Nej, undskyld. Jo, 4 år gammel, snart 5. Nu er det jul igen, nu er det jul igen, og jul er bare lige så skal. Nej, det ikke selv, nej, det ikke selv, for det er ikke kommer fasten. Klokken er 6 om morgenen, og alt under fred og ro på Absalon. Langt de fleste besætningsmedlemmer sover i deres køjer. Alarm bryder stilheden. Det viser sig, at vagtholdet har opdaget et mistænkeligt skib på radaren. TMG, tørn til. TMG, tørn til. Det er skytten til det tunge maskingevær og finskytten fra frømandskorpset, der bliver bedt om at gå på deres post med det samme. Vi udelukker ikke noget. Så derfor har vi også et vist beredskab klar med sniper og tung maskingevær. Da vi kom, begyndte der at være hektisk og aktivitet derovre. Det virkede som om, de begyndte, da vi gik op på styr på siden, at smide noget overbord på bagbordet. Ja. Absalon og de andre krigsskibe har store problemer med, at piraterne smider deres våben og stiger over bord, så det er svært at bevise, at de driver piratvirksomhed. Den har en skift på slæb, og den har to skift på dækket. Og så kan vi se, der hænger et antal påhængsmotorer. Og flere tæve. Zoom lige ind på påhængsmotorerne på dækket. Det er netop de små skifts, som piraterne bruger til at angribe handelsskibene med. Og derfor er Carsten særlig opmærksom på denne dag. Vi ved ikke helt præcis hvor mange personer ombord, men der er i hvert fald nok til, at de kunne lave et angrebshold. Så vi kan ikke udelukke det, pirater. Tegnene er nok til, at Carsten reagerer. Absalon skal i aktion.
Et af de moderskibe, som vi har ligget og holdt øje med, har forladt ankerstedet derinde. Hvad nu drejer han? Det er undtaget, det går ind. Absalon har opdaget en mistænkelig båd, der nu ligger klods op af krigsskibet. Skytterne gør sig klar på øverste dæk, og boardingholdet har netop fået ordre om at iværksætte aktionen. Boarding officer, kontakt til borgen. Jamen, lad os gå. På dækket står boardingholdet klar til at sejle over til den mistænkelige dag. Vi laver standard på, siger med ind og se på bagbords side. Men bølgerne på søen går højt, og det kan have afgørende betydning for timingen i aktionen. Jeg tror ikke, det er særlig hensigtsmæssigt at sætte gummibåden op i søen. Jeg tror, vi skal op til lug for ham, så vi kan sende gummibåden afsted med søen. Ja, og bare chef til ham. Hvad skal der gå, Peter? Boardingholdet ligger sig på den modsatte side af Absalon, så Dagen ikke kan se, at de er i gang med at forberede en aktion. Vi har tænkt os at gå ind på 200-250 yards, så vi ligger med et rigtig kraftigt cover. Når vi nærmer os Dagen, så holder vi boardingholdet på den side, der holder væk fra Dagen. Så vi går ind med størst mulig sikkerhed. Men inden boardingholdet kan sejle over til Dagen, forsøger Absalon at få kontakt til dens besætning. Er sprog for tolk klar til elred? Den somaliske tolk kalder over til Dagen for Absalons elred, der fungerer som en gigantisk megafon. Men der kommer ingen reaktion. Er lillebror for storebror? Ja, lillebror. Jeg har taget jo ind på, at de reagerer ikke på vores kald. Ja, her er storebror, stand bak. Så vi sender lillebror over nu her. Det er modtaget. Normalt ville harmløse fiskere reagere på krigsskibets anråb. Den manglende reaktion forstærker formodningen om, at besætningen kan være pirater. Det er klart, at hvis det er sådan, at vi kommer over ombord, og vi finder ud af, at det faktisk er pirater, så er scenariet en helt anden. Så skal vi fryse situationen. Vi skal se, om vi kan få lagt den ned og kaldt SMI eller militærpolitiet over. Det giver en følelse af, at man er lidt mere skarp. Man tænker lidt mere over tingene. Det er modtaget, vi går ind. Det er nu, det gælder. For at undgå at komme i skudlinje mellem Absalon og Dagen, nærmer boardingholdet sig i en stor bue bagfra. Ja, folk er på vej ude i forskibet. Nu er boardingholdet meget tæt på den mistænkelige dag. Udover at de skal være klar til at kæmpe mod mulige pirater, skal de nu også kæmpe mod de høje bølger. Det kan blive lidt sjovt at kravle op herovre. Det er tvivl, jeg er på. Det tror jeg ikke, de kan. Ja, så kravler vi op i skiften, drenge. Det er lidt besværligt at komme ombord, fordi den ligger og ruller meget i søen og krænger ind over gummibåden, så det bliver taget nogle små step. Den første mand ombord. Det er jo ikke lige om at få load for det så hurtigt som muligt. Boarding, når du ser bro. Boarding, når du ser. Du må gerne give melding lige snart, der er low sat. Modtaget. Der er tilsyneladende bare tale om et stærkt bemandet fiskerfartøj. Så snart det står klart, at det ikke er pirater, bliver opgaven nu helt anderledes. Fiskernes dag ligner nemlig de både, som piraterne kaprer og bruger som moderskibe.
Det er derfor en oplagt mulighed for at indsamle brugbare informationer, der senere kan blive af stor vigtighed for NATO-styrken. Er det i orden, at vi tager billeder, så vi kan sammenligne med senere besøg, vi skal lave på eventuelle pirater? De har nogenlunde samme skib, som vi har her. Det er fint. Fortæl dem, at et af vores opgaver også er at beskytte dem herude. Vi er hernede blandt andet også for at passe på dem. Det er jo ikke kun skibstrafikken, den europæiske handelstrafik, vi passer på. Det er også for at passe på dem. Vi begynder at lave en search aktivt. Vi har fået lov til at være ombord. Vi har fået lov til at searche. De fattige fiskere har god grund til at være bange. Piraterne kan nemlig ikke få løsepenge fra fiskerne, fordi de ikke har noget rederi i ryggen. I stedet overtager piraterne deres båd og bruger fiskerne som slaver. Ofte er der ingen, der ved, at de er blevet kapret, fordi der ingen løsesum er. Vi er næsten færdige. Vi mangler lige at tage lidt bedre fra stævnen og akten ud. Og så vil vi gerne lov til at sige tusind tak, fordi vi måtte komme ombord. Det er jeg rigtig glad for. Når Absalon rykker ud til, hvad der viser sig at være en uskyldig fiskerbåd, er det en såkaldt WAM-aktion. Skal WAM-pakken? Forkortelsen står for Winning Hearts and Minds, og skal vise NATO's menneskelige ansigt for de lokale i området. For at støtte op om det, afleverer mandskabet en såkaldt WAM-pakke med frisk drikkevand og lidt praktisk grej. Tusind tak, de vil gøre ombord. Det er meget glad for. Al held og lykke med jeres fisk. Jeg håber, I bliver velsignet med en god fangst. Vi går fra bord. Nu gælder det om at komme tilbage i gummibåden, uden at komme til skade. Vente! Ja, kom så ned! Skal tage nu! Vi var 24 i alt. Forholdene må have været meget trænge. Der var lastrum i hele den forreste del af skibet. At de boede i realiteten fra styrehuset og akten ud. At de bor i lag af køjer oven på hækken. Det er godt arbejde på opholds. På Absalon tager Carsten imod boardingholdet. Det var rigtig fint. Altså, det var samme approach som før, samme velkomst af dem. Altså, de var flinke og ramme. Der var altså blot tale om en almindelig fiskerbåd. Men snart vil Absalons besætning komme i kamp med pirater, som udgiver sig for at være fiskere. Der er arbejde igen, Dan. Det er altid os, der sætter sammen. Det er blevet nytårsaftensdag, og Absalon begynder dagen med at affyre kanonen. Næstkommanderende og piloten Kup ser på oppe fra signaldækket. Nu finder jeg lige en telefon, og så vil jeg ringe til mine unger og sige godt nytår, inden at hele nettet bliver overbelastet med alt det nytårsindel. Så er det meget godt lige at få det overstået. Piraterne overrakerer. Ved du hvad, Osvald? Det ved jeg faktisk ikke. Det får vi at se i aften, men det tror jeg faktisk ikke. Jeg tror ikke, de fejrer nytår, ligesom vi gør herude. Jeg kunne tro, at jeg savner dig. Jeg glæder mig til at... Ja, jeg ringer snart igen, Osvald. Du skal have et godt nytår. Ah, tusind tak skal du have. Det vil jeg gøre, Osvald. Det kan du tro, jeg vil. Ja. Okay, kan du have det godt, min dreng? Ja. Okay, jeg elsker dig, min lille knægt. Også i år har danske udsendte været indsat i mange af verdens brandpunkter. Afsætter de stor respekt og anerkendelse blandt vores samarbejdspartnere og allierede. Kom nu, Kia. Kom med det, wingman. Hold op. Skal der smage sparsel rundt? Skal der smage meget cigar, hva'? Er det? Jo.
Absalons helikopter har den seneste måned fløjet ind over piratlejren Grisby for at holde øje med, at piraterne ikke stikker til søs. Krigsskibet har især holdt øje med piratmoderskibet Jelbot 40, fordi de har fået forsyninger inde fra land. Hvor langt er der hen til? Der er 9. Et af de moderskibe, som vi har ligget og holdt øje med, en dag med iranske gidsler ombord, har efter mange dage nu forladt ankerstedet derinde og er på vej sydover. Piraterne har holdt gidslerne fanget i cirka 2 måneder, og de er højst sandsynligt på vej ud for at kapre et handelsskib. Hold 8 mil til ham. Ja. Og så skygger vi ham i nat. Yes. Godt, vi gør det, at vi mødes nede i chefmessen 11:30. Så diskuterer vi lige det her igennem. Det er Absalons opgave at sørge for, at piraterne ikke sejler ud og kaprer nye handelsskibe. Og derfor skal Carsten og hans besætning nu forberede sig på, at det kan blive nødvendigt at skyde mod piraterne for at få dem til at overgive sig. Vi skal have konfirmeret hans bevægelser, og så har vi aftalt indtil videre, at vi efterhånden, som han kommer længere sydpå, så trækker vi ind og afskærer Jelbert 40's muligheder for at vende tilbage langs kysten. Så tyder det jo på, at vi skal have en hel rykke first light i morgen, ned og se på Jelbert 40 og få alt den intel, vi kan få fra den. Og jeg vil ikke afvise, at I kommer til at skyde varselsskud fra helikopteren. Ja. For ligesom at make a point med det samme. Der er flere faremomenter at holde øje med. Piraterne tykker med stor sandsynlighed kat. Rusmidlet kat gør piraterne overmodige, og dermed er der større risiko for, at de begynder at skyde gidslerne under aktionen. En situation, kaptajnen for alt i verden vil undgå. Altså, som jeg husker det, så kommer vi hen over frokost, ikke? Så har vi den her kat-faktor med. Den har du ikke tidligt om morgenen. Så spørgsmålet er, om vi skal slå til ved first light, hvis vi overhovedet kan. Der er kat-faktoren væk. Spørgsmålet er, hvor meget kat de æder, når de er på søjen. Jamen altså, der har vi i hvert fald indtil fra foråret, hvor de i hvert fald blev opfordret til, at så nu for at spise noget kat op ad dagen, så I bliver modige. Så man må gå ud fra, at de æder et eller andet af det i løbet af dagen. Kaptajnen placerer Absalon på strategisk afstand, så piraterne ikke kan se krigsskibet. Til gengæld kan Absalon følge Jelbot 40 på radaren og skygge den hele natten. Ved daggry sætter Carsten første del af planen i gang. Helikoptergruppen er indkaldt til en briefing om situationen, inden de flyver afsted for at tage billeder af Jelbot 40. Den mest farlige enemy course of action, det er, at han har hensigt til at beskyde jer, eller Absalon. Gidslerne, de vil placeres synligt, og vi vil måske sige pirater, der sigter på gidslerne, når I kommer ind, for at holde jer væk. Største trussel, det er selvfølgelig, at der er en af dem, der kommer til at affyre hans åben. Igen, deres uforudsigelighed. Hvad skal vi skyde på os der? Jamen, det sikreste for jer, det er jo break-off. Ja. Men så er det selv for hvis de er lidt aggressive, altså et eller andet. Ja, ja, det er klart. Begynder de at true jer for alvor derude. Ja. Og stå i fri fyringspositioner med RPG'er, ja. og begynder at pege dem op imod jer. Så må I skyde varselsskud. Ja. Eller hvis tiden taler for, at det kan ikke, det er nærmest umuligt, men så må I skyde selvforsvar. Ja. Godt. Okay. For at piraterne skal opdage helikopteren så sent som muligt, flyver Brumbas ind over moderskibet med solen i ryggen.
Da vi kommer over til Djælvånden, så ser vi, at der er en del mennesker ombord. Udenbart så er der ikke nogen våben på Djælvånden. Så der er ikke umiddelbart nogen trusler at se. Og det tror jeg for det første er, fordi de har ikke lyst til at eskalere tingene. Punkt to, så har de ikke lyst til at slet ikke at vise deres våben. Fordi de ofte så prøver de at give os den illusion, at de er fiskere, der er på tur. Og derfor prøver de som udgangspunkt at ligne fiskere, og det vil sige ikke at stå og pege med våben på os. Finskyttens billede viser også noget andet interessant. Piraterne har gemt deres to angrebsbåde, de såkaldte skifs, under en stor bunke fiskenet. Og når vi så ser, at de har det her udstyr, stiger og skifs ombord, jamen så fortæller det os helt klart, at de her, de er ude på at skal kapre nogle skibe. Pludselig tager aktionen en helt ny drejning. Hvad nu drejer han? Interessant. Han har vendt 180 grader, han ikke? Få se på flere nu. Hvor langt hjem? Ja, det er næsten 180 grader omkring. Ja. Piraterne vender om for at prøve at nå ind til kysten igen. Og Absalon skal nu handle hurtigt. Ser man en RPG, der bliver rettet imod os, det er den primære trussel, så skyder vi i selvforsvar. Med en kort af by! Skyd! Absalon er i gang med at jagte et piratmoderskib, der er stukket af fra kysten. Helikopteren Brumbas er i luften for at tage billeder af piraterne og deres gidsler, da situationen tager en ny drejning. Piraterne vender om og prøver at nå ind til kysten igen, hvor Absalon ikke kan gøre dem noget. Hvordan han vender rundt igen nu? Det er til det, der spiller sig. Ja, og Brumbas er væk. Kaptajnen skal nu handle hurtigt, hvis piraterne ikke skal nå tilbage til kysten igen. Jo, men vi skal lige finde ud af, om vi skal give ham lov til at komme ind. Det synes jeg ikke. Det synes jeg heller ikke. Jo længere tid moderskibet sejler ind mod kysten, jo mere dedikeret, jo mere stålsatte bliver de på, at de vil ind, fordi de kan måske nå at redde det her moderskib. Og for piraterne er der jo investeret rigtig mange penge i brændstof, skifts, motorer, våben, mad. Ja. Skal vi på 020 og så bare tage hele ned, så kigger vi lige på, hvordan vi stationerer os bag. Kaptajnen beslutter, at Absalon skal lægge sig mellem Djælvbot 40 og kysten, for at forhindre piraterne i at nå ind til land. Vi går i klar skib, når vi har taget helikopteren ned. Det er sgu ikke fair, at man bare sejler ud og tager søfolk som gidsler. De er jo også bare på et skib og udfører et stykke arbejde. Så at man skal stoppe det er noget, der giver mening, at jeg er hernede. Vores mistanke blev egentlig bare bekræftet, da vi så skiften ombord. Godt, det var beviset at tilbage til Absalon og få afleveret produkter og egentlig sige, okay, den er god nok, den her. Vi har et oplagt mål. Og så må skibet egentlig at tage aktion derfra. Imens strategien for aktionen planlægges i operationsrummet, afventer besætningen ordre fra kaptajnen. De skal forberede sig på det værste. Hvor er I skal ud og lave noget ballade nu? Anna er forhaler i gummibåden. Det er hende, der kommer til at transportere gidsler og pirater over på Absalon, hvis missionen lykkes. Jeg glæder mig bare til at se, hvordan det her kommer til at løbe af staben, når det så endelig sker. Det er rart at stå op hver dag og så vide, at det, man foretager sig og lægger sit hjerteblod i, det betyder noget for andre mennesker. Det synes jeg er privilegeret, at jeg har sådan et arbejde. Når man lige får et øjeblik, så tror jeg bare, at man lige nyder stilheden. Man nyder lige, at man har et øjeblik, inden man sådan lige skal til at forholde sig til det hele igen. Jeg skal først have mission brief, og så alle smirne i ribben. Så dem ind først. Og så tror jeg, at vi sejler op og dækker af. DJ er gruppefører for militærpolitiet. Under aktionen står han med en kikkert og melder til skytterne fra frømandskorpset, hvad der foregår på piratmoderskibet. Vi ved, der er en dag, som
som vi har investigeret, som vi er efter nu. Den så vendte om og sejler nu ind mod kysten. Og det vi så gør i den forbindelse, der er, at vi gør os klar, og så afventer vi bare. Så det er bare på med grejerne, og så kommer der en over deroppe. Når Absalon går i aktion, tager samtlige besætningsmedlemmer kampuniformer på og stiller sig klar på deres poster til operationen. DJ har gjort op med sig selv, hvad de skarpe aktioner i sidste ende kan betyde. Det værste, der kan være på spil for mig personligt, det er jo, at man rent faktisk kan gå ind og mislide det her. Det er ikke noget, man tænker over til hverdag, men man har der været i situationer, hvor det har været rigtig, rigtig tæt på. Det er da noget, man skal være afklaret med, inden man tager afsted. DJ var med på en aktion sidste år, der ligner den Absalon nu skal ud i. Her var det danske krigsskib i ildkamp med piraterne. 4 pirater døde, og 10 blev såret. Det er jo ikke en cowboyfilm, det her. Altså, når man skyder på andre mennesker, så går de altså i stykker. Det går meget i stykker. Det skal man bare huske at have for øje. Det er ikke ligesom på film, altså. Der var en, der havde fået skudt næsten sit lår midt over, eller sit underben midt over, ikke? Det var lungeskud, fragmenter, det var alt muligt. Carsten står over for et dilemma. Han vil gerne stoppe piraterne, men Absalons tilstedeværelse kan have fatale konsekvenser for gidslerne. Og det er ham, som kaptajn, der står alene med de endelige beslutninger. Jamen, der er ikke nogen svar. Det svar, du kan give og må leve med, det er jo den beslutning, du træffer i det øjeblik. Og der er ikke nogen at spørge. Det må du selv stå til ansvar for. Og hvis man ikke er klar til det, så skal man ikke tage herned. Slut på orientering, og mere følger. Fra 500 yards og indad, kan man sige, der begynder vi at reagere, hvis vi ser en RPG blive rettet imod os. Så skyder vi i selvforsvar. Og det er primært sniperne, der reagerer i selvforsvar her. Kommer vi ind tættere på, så er det stadigvæk primært sniper, men ser man en RPG, der bliver rettet imod os, det er den primære trussel, så skyder vi i selvforsvar. Vi skal nok give instruktioner til jailbotten om, at han skal lægge sine våben og følge vores instruktioner. Det er os, der er the good guys. Det er ham, der er the, det er dem, der er the bad guys. Ligger vi tættere på, og hvad skal man sige, i øjeblikket viser, at vi kan ikke nå at komme væk, og der bliver løftet et gevær synligt imod gidslerne, så skyder vi i forsvar af gidslerne og i medfør af FK's direktiv om ydmygende og nedværdigende og umenneskelig behandling. Det er det, vi skyder på baggrund af. Vi skal stadigvæk kunne se os selv i øjnene, når vi kommer hjem, at vi lader ikke mennesker blive slagtet. Men ellers lad os gå på post. Klart skib. Jailbot, shooter, shut up. Anna deltog også i aktionen sidste år, da flere pirater blev såret og dræbt. Jamen, jeg har de tanker omkring det her jailbot-scenarie, det er, at det kan gå lige så slemt til, som det gjorde sidst med det antal af sårede mennesker, der er, men udfaldet kan også blive lige så godt med, at der er så mange gidsler, der kan blive frigivet. Så nu må vi se, hver situation den er forskellig fra hinanden. Det er femte gang, at Anna er på piratjagt for det danske krigsskib. Selvom hun er en af Absalons mest erfarne besætningsmedlemmer, så var det et voldsomt syn, der mødte hende, da hun skulle hale de sårede pirater ned i gummibåden. Ham, der kom ned, han var
Han var skudt helt op i, ja, i hele underlivet, var skudt i små stykker. Man gør sig selvfølgelig nogle tanker, når man står dernede et øjeblik, fordi man er jo menneske og tænker, hvad er det så, man skal til at se, når der er en, der står og siger til en op for dagen, nu kommer der en ned uden ben. Så skal man lige et øjeblik lige tænke, okay, hvad er det, vi går i gang med nu? Men det er jo menneskeligt, at man lige skal have sig et sekund til at sige, okay, det er det, vi går i gang med nu. Der er jo ikke nogen af os, der er supermand. Vi har alle sammen følelser, vi er alle sammen mennesker. Så der skulle man lige rotere den oven i hovedet. For vundet ser en person ud uden ben, som er på vej ned til en. Alle på skibet skal have fragmentationsvest og hjelm på. Flere af rummene på Absalon er ikke skudsikre, hvis piraterne skyder en granat afsted. Våbnet her, Tav. 22-årige Helena er udpeget som skytte ved det tunge maskingevær. Jeg synes, det er en fed fornemmelse at stå med, at det der ryg, det giver i skuldrene, og man ved, at man sætter et eller andet den vej, ikke? Jo, jeg er nok våbenliderlig. Jeg tror også, nogle af drengene synes, det er fedt, fordi så ved de også, at jeg trykker på aftrækken, hvis det virkelig gælder. Inden det går løs, får hun de sidste instruktioner på sin post. Men som sagt, vi sejler rundt om den først, og så når vi kommer ind på styrbord og side, så skal vi være klar til at lave barselskud. Og det er jo de der 50 yards. Så vi starter på 50. Så skal de fandme også få det. Ja. Det er første gang, Helene skal i rigtig kamp, og det sætter tankerne i gang. Hvis jeg fik ordren om, at jeg skulle skyde på en pirat, så tror jeg umiddelbart ikke, at jeg ville have et problem med at trykke på aftrækker. Fordi det er det, vi er trænet til. Altså, vi er jo nærmest blevet hjernevasket også, der står på den her. Jailbird 40 kommer nu til syne i det fjerne. Finskytten ligger klar og følger aktiviteten på fiskerbåden gennem sit kikkertsigte. Gidslerne, de sidder styrbord og bagbord side på bænken. Denne gang er Absalons besætning ikke i tvivl om, at der er tale om pirater. Kaptajnen vil for alt i verden stoppe dem, så piraterne ikke når ud på havet og kaprer et nyt handelsskib. Ja. Karsten er derfor offensiv fra start af. Så snart Absalon er tæt nok på piraterne, affyrer skytterne varselsskud for at få dem til at opgive kampen. 6, 5, 4, 3, 2, 1, åbning. Med en kolde by! Skyd! Vi har tilladelse til at åbne ild. Hvis jeg bliver skudt i sådan et forløb som det her, så bliver jeg slået ihjel i noget af det, som jeg holder allermest af. Havde det været glade amatører, så havde de givet op med det samme. Men de er rimelig cool, de her. Godt nok kolde rør. Han sikker på. Følg Piratjagten igen næste mandag her på din TV3+. Om lidt får du dine to helt nye How I Met Your Mother-episoder. Barney bliver forelsket,